Hej, mit navn er Kasper, Og mit navn er Simon. og vi vil lave en kanal og begynde på noget faction. Vi ved ikke, hvad kanalen skal hedde nu, men vi begynder på noget faction lort. Okay, i dag kigger vi bare på en faction, altså Simons faction. Ja. Så ja. Så jeg kunne lige... Og det er Gibocraft, vi er inde i. Så. Gibocraft serveren. IP'en vil være i beskrivelsen. Cool. Vi kan lige tilbage. Domæn, ja. Sådan. Anders Sand, Totterøv. Totterøv. Og han er en ulv. Yeah, I'm the wolf kom man. Kom her, skat. Ej, på kig. Hey, lad være. Sorry. Sorry. På kig. Numse Det ligner han. Ej, på vent. Hey, buk dig lige ned. Og så ikke kig. Ej, jeg er lidt pervers her. Det kan være, vi bliver censureret. Okay, vi starter med hans kisterum. Vores kisterum. Igen laver vi fejl. Vi prøver hans faction. Jeg lavede en fejl med lyden, men ja. Det er hans kisterum det her, hvor han har sådan kister. Se, vis alle vores diamanter. Vis vores diamanter. Okay, altså, der var en eller anden noob, der hedder Magnus. Han er mega creeper. Han snyder folk. Han snyder folk. Så tog han, vi havde, han havde rigtig mange diamanter. Simon havde over 64 over det stacks, over 2 stacks. Og så tog ham der det. Og så er han begyndt på en ny Simon så. Ja, samme den her gang. Hvad er mit rum? Shit man, mit hoved vender forkert. Nej, ingen gang. Mine øjne sidder ikke rigtig på mit hoved. Han er lige i gang, men der har han sådan sit eget rum. Måske vi skal have. Ja, æd den kage. Eat that cake, bitch. Eat that cake, du kan ikke spise med. Jeg æder den. Nu går han på. Hvad har du der? Der har han diamonds ting og sådan noget. Ja, og nogle enderpearls. Jeg har fået ekstremt mange enderpearls. Dem tager jeg lige i koffen. Hvad skal vi så kigge på nu? Så er det farmen, vi skal op og kigge på nu? Ja, jeg snøster lige den her med noget. Undskyld at den lægger så meget, men det er grundet, at den lægger meget. Det er lorteprogram, vi bruger. Vi fandt det bare hurtigt på internettet sådan. Fordi... Og det var lige det, der var nemmest. Det nemmeste program, du kan finde. Du kan ikke tage gøre en hel masse ud af det. Her var der en farm. Ja. Giv mig noget vandmelon. Ja, du får noget vandmelon. Yeah. Give me. Oh baby. Nå. Han har en farm. Her har vi cocoa beans. Det kan man nemt se. Og der er vores farmachest, og vi har wheat, og vi har kartofler. Ja. Kartofler, og så har vi også meloner og sugarbeans. Og her har han TNT, katapult og kanon. Kanon. Den er mega nice. Og klar for dig. Kan man? Bortset fra lige du vil dø, men ellers kan man godt. Jeg smider lige mine ting så. Nej, det gør jeg ikke. Nej, det behøver vi ikke. Bare kom. Og ja. Vi laver lige et lille show til sidst. Hey, skal vi ikke affylde mig af? Jo. Det kunne da være nice. Bare smid den. Jeg lægger lige tingene her. Sådan. Så tager jeg lige det. Skal jeg så bare trykke på knappen, når det er? Jeg siger hvilken knap, altså jeg tæller nu til hvad du hvornår du skal trykke. Er det begge to, jeg skal trykke? Nej, kun den med træ på. 3, 2, 1, tryk! Whee! Shit man, jeg fløj egentlig langt. Der døde Simon. Ja. Se, det der vand, det får faktisk det til at komme ned, så vi faktisk ikke... Og det skal lige siges, bare lige sådan her. Vores første video. Ja, vores første video, og vi er sådan mega dårlige. Vi ved ikke engang, hvad vores channel skal hedde. Nej. Vi har ikke engang styr på YouTube-teknikker, så vi aner faktisk ikke engang, hvordan... Men vi prøver. Vi ved ikke engang, om den her video kommer ud. Så hvis den ikke gør... Sorry. Sorry. Sorry.
Det hedder Saul. Waller. Jeg kan lige anbefale en kanal, som jeg begynder at lave det for. Hvor den hedder Robinson. Så og hvad er der en kanal? Du vil Jeg giver nummeret nu. Så nu får I et lille show her, hvor mig og Simon, vi hopper ned. Sidste ned er en kylling. Eller en and, helt præcist. Jeg er jo allerede en and. Det er jo derfor, menneske. Kom så. Du gider en jump. Du bliver en and. Første mand er nu. Ja, det er så lidt for sent, ikke? Jeg gider jo ikke være en skide. Jeg ligner engang ud. Nå. Kan du ikke se, at jeg ligner en pædofil? Vi ses, guys, og Og nu vil jeg lige ende af med at gøre sådan her. Au.